Det er jo blevet sådan i dag, at alle taler om dannelse, alle har en uforbeholden mening om, hvad dannelse er. Og det er jo altså grunden til, at på sin vis er gået inflation i dannelsesbegrebet. Alle vil gerne ligge i med det og befrugte det med deres uforbeholdende værdiforestillinger. Og det har jo så gjort, at dannelsesdiskussionen også er en smule forbistret og trænger til opklaring. Fordi der simpelthen er for mange forskellige begreber ude at gå, og for meget uklarhed om, hvad det egentlig er, vi tænker på. Vi har haft dannelsesbegrebet så længe, som vi har haft menneskelige samfund, og de store dannelsestemaer i vores kultur, fra det græske paideia-begreb og humanitas-begrebet, er stadigvæk normsættende for, hvad vi egentlig forstår ved dannelse, for så vidt som det handler om menneskets menneskelighed, det at blive til et menneske i et samfund med andre, og blive til borgere i et samfund med andre. Når alle så i dag, selv alle i dag, så føler sig foranledet til at tale om dannelse, så er det noget at gøre med vores uddannelsespolitik, så er det noget at gøre med skolepolitikken, så er det ikke mindst som en reaktion på en skoleuddannelsespolitik, som er blevet meget målorienteret, læringsmålsorienteret. Og dannelse betyder egentlig bare igen, at vi nu har mulighed for via det begreb at diskutere formålet med det hele. Hvad er egentlig meningen med at have et skole- og uddannelsessystem? Hvad er meningen med opdragelse, undervisning, uddannelse, udover det, at det skal leve op til nogle bestemte udefra satte mål? Og i den forstand er dannelsesbegrebets genkomst jo kærkommende, fordi det er så at sige blevet det diffuse samlingsbegreb for det, at man igen kan diskutere formål og værdier, mening med at holde før skole, skole og uddannelse.